velkommen til den her video. I dag skal jeg vise jer, hvordan man kan lave en vingummibamse. Det er jeg, så ja. Jeg er lidt syg i dag, så lad os bare komme i gang. Det du skal bruge er en skål, nogle vingummier. Jeg bruger bare røde, for jeg vil gerne have min rød. Et glas med varmt vand, bare en lille smule. En vingummiform, jeg bruger ikke bare de helt store, og en ske. Så lad os bare komme i gang. At du tager dine vingummier ned i skålen og putter den i mikrobølgeovnen i 1 minut, og husk at kigge til den et par gange. Så nu har vi fået det her ud, og det næste du gør er, at du tager en lille bitte smule af dit varme vand, og det kommer an på, hvor meget du laver, og så rører du bare rundt. Og vandet skulle helst gerne være væk. Eller tage det ind i. Men hvis det er, der er noget tilbage, sådan det her, så skal vi helst ikke have det. Fordi at det kan være farligt for vingummien. Så du tager bare det vand og hælder ned i koppen, hvis det nu var. Men mit vand er ikke som i dag, så jeg rører bare rundt. Det næste du gør er, at du tager din vingummiform, og så tager du den her. Og det her kan være lidt farligt, så jeg vil råde jer til at en voksen hjælper jer. Men i det her tilfælde gør jeg det bare selv. Og så hælder jeg bare det ned i. Og sørg for, at det hele kommer med. Og det skal du bare prøve at få ned. Og det kan godt tage noget tid, fordi det er rigtig svært. Men ja. Så skal du putte den i fryseren, indtil den er ikke helt frossen, men helt hårdagtig. Så det gør jeg bare lige. Så nu har jeg allerede pillet min ud af formen. Og ja, det viste jeg ikke helt, fordi at det havde helt glemt. Men ja, det var min måde at lave vingummibamse på. Så ja, tak fordi du så den her video. Håber du vil give et like, kommenter og abonnere. Håber du kan lide den her video. Hej!